meditation, kærlig vejrtrækning fra Mindful Vision. Sæt dig rigtig godt til rette, eller måske at du egentlig har brug for at ligge ned. Mærk efter, hvad det er det rigtige for dig lige nu. Find en måde, hvor du kan ligge eller sidde behageligt og afslappet, afspændt. Måske starte med blot at tage et par langsomme, dybe vejrtrækninger, for lige at give dig selv lov til at komme helt til stede. Du kan trække vejret ind gennem næsen, hold et øjeblik og så giv langsomt slip. Giv slip på udåndingen, eventuelt ud gennem en lidt spidset mund. Og lige tage en enkelt eller to mere for virkelig at komme til stede og komme ned i kroppen. Måske give slip på eventuelle spændinger i kroppen og bare lade de tanker, du har, flyde frit lige nu og tillade den tilstand, du er i, at være som den nu er, og de tanker og de fornemmelser, du har. Lad dem være nøjagtigt, som de er. Og ikke forsøge at undertrykke noget, eller presse noget væk, eller forvente noget bestemt. Måske mere prøve at overgive dig lidt til det her øjeblik og det her nærvær. Du kan give dig selv ved lige et øjeblik og tage dig af dig selv og passe på dig selv. Og find tilbage til dig selv gennem åndedrættet. Og for hver eneste åndedræt, giv dig selv lov til at komme endnu mere til stede lige her nu. Du kan eventuelt lægge en hånd ved hjertet eller maven, eller måske et andet sted på kroppen, hvor det vil virke beroligende for dig. Måske bare tage dig selv i hånden. Lad det være en lille påmindelse om at bringe en kærlig opmærksomhed til dig selv og den oplevelse, du har lige nu. Du kan rette opmærksomheden mod åndedrættet, hvis du ikke allerede har gjort det. Måske virkelig fornemme den her fysiske åndedrætsbølge, der glider ind igennem næsen og munden, ned igennem svældet, hele vejen ned igennem brystkassen og helt ned til navlen. Og på din udånding langsomt forsvinder igen. Indåndingen og udåndingen. Prøv at se, om du kan følge det så godt som muligt, og måske lade opmærksomheden hvile der, hvor du tydeligst mærker åndedrættet, uanset om det er omkring din næse, eller ned omkring brystkassen. Mærk, hvordan at brystkassen bevæges, hvordan ribbenskanten løfter sig på din næste indånding, og sænkes igen på udåndingen. Det kan også være, at du allertydeligst kan sanse og fornemme åndedrættet ind i dig, helt ned omkring maven, ned omkring navlen. Og mærk den her lille, fine, subtile bevægelse af maveskindet, der udvides og sænkes igen for hver eneste åndedræt. Bare mærk dit helt eget livsgivende åndedræt, og måske læg mærke til, hvilket mirakel det faktisk er. Livet, åndedrættet. Og hvordan hver eneste åndedræt er helt sit eget. Helt nyt, frisk indånding, du tager. Og kroppens fantastiske evne til at tage imod på indåndingen og give slip på udåndingen. Og at den faktisk er i denne her cyklus hele tiden fra dit allerførste åndedræt som spæd til det sidste udånding
Og lige nu, der har du muligheden for at fokusere ind og opdage og bare lægge mærke til denne bevægelse, denne her helt basale, livsgivende fornemmelse i din egen krop. Så bare læg mærke til åndedrættet, indånding og udånding. Og før eller senere, så vil du opdage, at tankerne vandrer, opmærksomheden bliver fanget af måske lyde omkring dig, eller andre tanker eller sansninger. Og så mind dig om, at det er helt naturligt, at det vil ske igen og igen, uanset hvem du er. Det er ikke nogen fejl eller problem. Men når du opdager, at nu har du fokus et andet sted, så har du muligheden for at komme tilbage til det næste åndedræt. Det kan også være, at du for hver udånding ligesom kan lave et lille slip ned i kroppen. Og mærke, hvordan at musklerne blødgøres. Og måske hvordan at kroppen bliver mere tung og afslappet og afspændt. For hver eneste langsom og rolig vejrtrækning og udånding. Så prøv at give kroppen lov til også at trække vejret i sit helt egen tempo lige nu. Og på sin helt egen måde og lægge mærke til dens helt egen rytme. Når du ikke bevidst styrer det, men overlader det til sig selv. Måske også lægge mærke til, hvordan dens egen rytme kan være beroligende. Bare giv dig selv lov til at blive næret. Næret af åndedrættet og følge denne her bølge, som vejrtrækningen skaber i din krop. Læg mærke til, hvordan åndedrættet det også giver næring til kroppen, selv når du ikke rigtig hæfter dig ved det. Og lad åndedrættet trække vejret for dig. Der er ikke noget, du skal gøre lige nu. Der er intet, du behøver at ordne eller fikse eller lave, men det eneste, du behøver, det er bare at være her og følge det næste åndedræt. Og fornemme, hvordan hele kroppen den ånder blødt. Bevæger sig opad med åndedrættet på en indånding og falder nedad på en udånding. Som bølgernes bevægelse på et dovent hav. Og tillade kroppen at blive bevæget og kærtegnet indvendigt af åndedrættet. Måske du kan overgive dig selv helt til åndedrættet, som om du bare bliver og er åndedrættet.
Og udvide opmærksomheden til at omfatte ikke bare åndedrættet, men åndedrættet ud i kroppen, ud i hele kroppen, ud i dine arme og ben, og helt ned omkring bækkenet og underlivet, om i ryggen, ud i skuldrene og op omkring hovedet, ansigtet. Hele dig og hele din krop, der bare er. Hvis du ikke allerede har gjort det, så kan du stadig nå at lægge en hånd eller to op omkring brystkassen, op ved dit hjerte, eller ned omkring mellemgulvet eller maven, eller hvor du føler, det kunne være mest behageligt og virke som en beroligende berøring. Og så zoom ind på dine hænder og mærk fornemmelserne og sansningerne i hænderne. Måske du tydeligt kan få en klar fornemmelse af den kontakt, der er mellem hånden og kroppen. Eller måske hvis du blot sidder op, og hænderne har kontakt med hinanden. Så bare lidt dvæle ind i fornemmelsen og sansningen af håndfladerne og deres kontakt med kroppen eller hinanden. Vær nysgerrig på de små bitte sansninger, der kan være inde i håndfladerne. Måske varme. Og så her til sidst kan du tilbyde dig selv 3 gode, dybe vejrtrækninger. Og lige så stille giv slip på opmærksomheden på åndedrættet og bare være. Og afslut denne her meditation. Jeg håber, du kunne bruge den.